Nu skal vi i gang med nogle dejlige danske jomfruhummer. Rigtig, rigtig sommermad. Og det skal vi ind på sådan en Tuscan grillindsats til fornovn. Og vi starter lige med at putte den ind, så den bliver godt varm. Jeg har lige klart gjort med en jomfruhummer ved at klippe skjoldet af rygsiden her. Og så griller vi dem ellers hele, så vi holder på saft og kraft på den her fantastiske spise. Så får de lige 5 minutter, hvor de står med lidt salt og sukker. Det vil sige, at vi rimmer lige jomfruhummerne lidt. Således her. Ja, så venter vi bare på, at den bliver varm, så er vi i gang med at grille. Lige hive den frem, så du ikke står og brænder nallerne derinde. Men nu er den altså klar til at få lagt banditterne på. Jeg har lagt den med hovedet ind mod midten, altså der, hvor der er varmest. Det var det tykkeste sted. Det skal have mest varme. Og for os hummernørder, så kan vi jo godt lige sidde og grave indmaden ud. Så det skal naturligvis også være tilberedt. Og så skubber man bare ind under gløderne igen. Så er de ved at være klar. 3-5 minutter. Ikke mere, når det er så sart en spise som hummer. Sådan der. Så er de klar. De er lige blevet faste, men de drypper nærmest af saft og kraft. Det er simpelthen så fint en spise. Og det her, det serverer man bare med lidt citron. Og en mangosalsa har jeg lavet til her, som er sådan lidt sødsyrlig og giver sådan en fin balance og karakter til hummerne. Så det her, det er altså sommermad, som jeg forstår det. Nemt, hurtigt og enkelt. Rigtig mange gange velbekomme.